aften og velkommen til TV-magasinet. Mit navn er Kim Vilsø Lassen. TV2's idégrundlag er, at de vil være Danmarks største tv-kanal. TV2 er også for nylig blevet en abonnementskanal, hvilket vi vil komme ind på senere i udsendelsen. TV2 bliver også finansieret via reklamer på deres mange tv-kanaler, såsom TV2 Charlie og Zulu og snart den nye TV2 Free. TV2 har også en bred målgruppe for enhver smag, hvilket man kan se på deres mange tv-programmer, såsom Natholdet, Danish Dynamite, Nyhederne og Hvem vil være millionær, indgår blandt andet i TV2's produktportfolio. Vi stiller nu om til Rasmus Træs, som er direktør for TV2 i Odense. Rasmus Træs, kan du fortælle os lidt om jeres reklamepriser? Jeg har skrevet nogle tal ned her, der forklarer lidt om det. For eksempel for en 10 sekunder spot reklame i sommermåneden, det kan koste 15.000 kroner. I de mere kolde vintermåneder, for eksempel mellem december og januar, hvor der er rigtig mange, der ser fjernsyn, der kan det nemt snige sig op på 125.000, fordi det der, at der er flest seere. Vi var jo først en tv-kanal, der var gratis at have, så al vores indtjening, det lå på reklamer. Så derfor har vi altid fokuseret meget på det. Et andet eksempel på vores regionalkanal, TV2 Øst, koster 30 sekunder spotlængde i april kl. 19.30, 9.350. Hvorimod samme tidspunkt i juli koster 5.225. Hvordan vil du karakterisere målgruppen? Det ser vores målgruppe mest, det er, at vi har mange unge seere. Fra 3 til 18 år, der har vi 1,8 millioner, der ser det, hvorimod vores tal fra 20 til 60 ligger på omkring 1 million. Og det her, det er taget ud fra vores tv-kanal TV2 Løje. Tak skal du have, Rasmus Træs. Nu skal vi over til Niklas Djurhus, som har yderligere informationer omkring TV2's omverdensforhold. Ja, jeg kan fortælle, at TV2 bliver påvirket rigtig meget af omverdenen. Der er for eksempel sådan noget som Netflix og lignende sider kom til Danmark. Der begyndte TV2 at få konkurrence på den front. Det gjorde så, at de mistede nogle rettigheder på nogle af deres tv-serier. Og så var det, de startede TV2 Play. Men hvad med en afhængig omverden? Jamen bare den afhængige omverden, der bliver TV2 også påvirket rigtig meget af konkurrence. Danmarks Radio har for eksempel prøvet at købe rettighederne til deres tv-shows Voice. Og så er der også Viasat, som også er en stor part, da de har rigtig mange serier. Men TV2 har så valgt at sælge TV2 Sport til Viasat, fordi de ikke omsatte nok på den bekostning. Hvilke årsager kan der være til at købe en reklamekampagne på TV2? Jamen for det første på grund af TV2's mange seere, og for det andet er der en mulighed for at blive eksponeret til en bred skare af nye potentielle kunder. Og i en reklame fra TV2, der lover de, at ens reklame bliver vist 25 gange fordelt over en kampagneperiode på 1 uge. Så tilbyder TV2 så også en kampagne med net-eksponering, hvor ens reklamer bliver vist frem på deres hjemmeside tv2.dk. Og dertil der lover TV2 2 millioner visninger på 1 uge. Tak skal du have, Niklas Djurhus. Nu skal vi videre til de 3 gode grunde til at købe en reklamekampagne hos TV2. Og de kommer følgende. Første gode grund er, at en reklamekampagne er det mest effektive medie, da tv er et meget effektivt medie. Reklamekampagner på tv er en langt bedre investering end f.eks. tilbudsaviser. Anden god grund er, at tv-reklamer lever længere tid i forbrugerens egen bevidsthed end en anden form for reklame. Sidste gode grund er, at investere i en reklame på TV2 vil betale sig på meget kort tid. Investoren vil få sin investering 6 gange igen. Den eneste, der overgår tv, er internet. Og nu til en kort tidslinje over TV2. I 1986 vedtager Folketinget at etablere TV2 for at bryde DR's monopol på landsdækkende tv-nyhedsformidling. I 1988 går TV2 for første gang i luften med nyhederne. I 1991 er TV2 landets mest sete tv-kanal. I 1994 introduceres begrebet familiejulekalender via Alle Tiders Jul. I 1996 siger Cecilie Frøkjær og Michael Meyerheim for første gang Godmorgen Danmark og giver dermed landet mulighed for at se Godmorgen TV. I år
år 2000 har TV2 søsterkanal TV2 Zulu premiere. I 2004 får TV2 sin tredje kanal TV2 Charlie. Samme år etablerer TV2 net-tv-kanalen TV2 Sputnik. I 2005 går TV2 Film i luften som den fjerde tv-kanal. I 2006 lanceres TV2 News. I 2007 går TV2 Sport for første gang i luften. Vi slutter af med en lille kort rentabilitetsanalyse. Det var alt for mig. Tak for i aften.